så Søren Severinsen. Eller... Hvad så, Tim? Det er finaledag. Er du frisk og glad og veloplagt? Det er glad, frisk og veloplagt. Du kan ikke sagt det bedre end mig selv. Og halvdelen er jo allerede afgjort. Det er spillet i går aften. Ja. For juryerne i 43-dagene. Rigtigt. Hvordan gik det? Det gik godt. Er det her min valg? Vi sidder altså lige og laver noget internet. Så må du klippe. Nu skal jeg en klippe. Nej, men det gik rigtig godt. Jeg tror, at vi fik alle jurypengene i går. Jeg synes, du sagde noget med, at vi ligesom fik en ekstra notch op. Altså, jeg ved ikke om... altså, det fik vi i hvert fald at vide. Og jeg var også bare selv fucking glad. Mega glad på scenen. Og alt blev meget mere naturligt. Hold nu kæft, Esben. Alt blev meget mere naturligt. Og så videre. Hvor mange notches kan man egentlig give den op? Jamen, er det ikke værd at være? Jamen, det var det samme, jeg spurgte om, da jeg kom hjem på Facebook. Så skrev jeg sådan, vi fik at vide, at den var gået en notch op. Og så spurgte jeg, how many notches is there? Jeg ved ikke, hvor mange notches der er. Ved du det, Esben? Der er i hvert fald en eller to i aften. Ekstra? Ja. What we're gonna do now is we're gonna give these soap bubbles to JetWord. And they're gonna star in Eiffel TV and on the Danish Melody Grand Prix side. This is gonna be fun. Hi. Yo, Denmark, what's up? We have the present for you guys. For your green room. Okay. And you're gonna be a star on Eiffel TV. Okay, I'm ready for my present. What I don't know what it is. Soap bubbles! Bubbles! Yes! Really cool. Thanks, guys, for giving us bubbles. I got my bubbles. What? Bubbles! Winner bubbles. What? Winner bubbles. Winner bubbles. Okay, yeah. I don't care, okay? I'm gonna be blowing these bubbles, okay? I'm gonna be blowing them go crazy in my green room. And I've also got loads of posters for today as well. Yes, blev I glad for gaven? Yeah. Og så gjorde han de der mærkelige grimasser, som de altid gør. Jeg forstår det ikke. Forstår det ikke. Hvad er det? Det er jo en tegnefilm. Der er nogen, der siger, at du ligner en af dem. Ja. Der var på en blog i går, hvor jeg blev broadcastet live, og så kunne jeg snakke til sådan 200 fans, der så stillede mig spørgsmål. Der var en, der sagde, at jeg var den tredje uofficielle JetWord. Og så gør jeg sådan her. Ja, ja. Så bliver man jo helt stolt på sine gamle dage. Så næste år, så stiller jeg op på Jelland. Så stiller jeg op, så hedder jeg Ebber.